Spørgsmål: Hvis Gud er usynlig, hvordan kan man så vide, at han eksisterer? Svar: Selvom vi ikke kan se Gud, kan vi alligevel vide, at han findes. For Bibelen, Apostlenes Gerninger 14:17, siger, han har aldrig ladet sig selv være uden vidnesbyrd. Gud viser beviser på sin eksistens, så mennesket kan forstå, at han er til. Eksistens må have bevis, den kan ikke blot være et tomt produkt af fantasi. I Apostlenes Gerninger 17:25 står der, at Gud giver liv, ånde og alle ting til alle mennesker. Dette er det bevis, Gud viser i hver enkelt af os. Når vi drikker vand, bør vi huske kilden. Vi må indse, at liv, ånde og alle ting kommer fra Gud. Selvom videnskaben har opdaget stoffets elementer, hvordan kan liv da opstå ud fra livløse elementer? Dette store spørgsmål om livets oprindelse kan kun besvares ved at erkende, at livet er givet af Gud. Derfor er det faktum, at der findes liv i verden, et klart bevis på den sande Guds eksistens. Dette bevis findes i hvert menneske, så tydeligt og stærkt.